starter altid på bagkløerne, og man kan sige, nu skal hun jo ikke klippes på kroppen og sådan noget, så vi koncentrerer os lidt om poterne, og så de små ting, jeg har sagt, I gerne lige vil have ret lidt til. Og så hvis jeg kan få lov til det, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at bruge en maskine over hendes poter. Jeg har lige investeret i sådan en lækker maskine her, der ikke larmer ret meget, så det kan være. Man kan også bruge en lille potetrimmer faktisk. Det er også en god ting at investere i derhjemme, fordi I skal jo gøre det oftere. I vil muligvis komme på sygehus, så man kan være 2 gange om året, ja. Cirka. Måske kommer I en gang ind imellem. Men poterne skal have oftere? Meget oftere.